Hallo. Amsel. Amsel. Hvad så, mand? Hvad så? Er du blevet god, eller hvad? Jeg er faktisk blevet udmærket, vil jeg sige. Jeg er i division 9 nu. Okay. Skal jeg lige fjerne al din selvtillid, eller hvad? Det ved jeg ikke. Altså, jeg føler, at hvis jeg kan skrue på dig, så er den allerede uanset hvor mange små du får på mig. Nej, det tror jeg godt, du kan, hvis du virkelig gider. Det kommer an på, hvordan jeg spiller. Jeg kan også spille ultra tørt, så du ikke scorer. Men det er bare ikke sjovt. Altså, jeg spillede mod et eller andet Dynamo Fuckmund, der bare stod og så træk tiden ned i hans eget spawn. Eller spawn, ved jeg ikke. Ned i hans eget felt en gang, og så skød jeg frem tilbage. Ja, for at kampe, mand. Og man, han trækker bare kampen hele vejen, mand. Det var ikke engang, fordi jeg var særlig... Det gør folk. Det skal du vende til. Det gør de også i Food Champs og sådan noget. Men, fandme ulækkert, mand. Nej, ikke lige forløb i hvert fald. Er det ude af Ultimate Team, eller hvad? Ja. Ja, hvis du ikke vil spille med Ultimate Team, så skal vi ud og spille sæsoner. Altså, jeg hørte fra folk, at du har brugt et eller andet 10 millioner coins et eller andet på et hold, så... Ja, et hold til 10 millioner coins, ja. Mm. Har du sat LAN-kabel i din PlayStation, eller hvad? Nej, jeg synes kun, det var til at starte. Det har ikke rigtig været problemet i sidste games. Nå? Det er om det er folk, der sidder og spiller for Indonesien i Division 1. Det er 10, eller det. Jeg ved faktisk ikke, hvor man er, om det er hurtig kamp, eller hvad fanden der er. Venskabs online, eller hvordan. Det er fandme 100. Er det ikke Aalborg BK? Du kan, altså de bedste hold i FIFA, du kan tage, det er PSG eller United. Og så kan du jo selv vælge, hvad du helst vil have. Altså det er ren præference, hvordan man spiller. Er den franske liga sponsoreret Uber Eats? Jeg aner det ikke. Jeg sagde med penge med i byen. Det var, det hedder Uber Eats, eller hvad fanden hedder den? Jeres hold. Det er skønt. Det er skønt, man. Så er den hvide mand, så kører vi. Det er selvfølgelig samme hold. Gilder og taktikker, der pisser om inden her. Okay, er det fuldt tryhard? Nej, men det er bare det, er det jeg er vant til at spille med. Du kan tænke på, du kan jo lave det samme, som du har i Ultimate. Ja. Den har alle mulige taktikker og sådan noget, jeg gider at spille med. Men du skal nok bare vælge standarden, hvis du ikke kender til taktikker endnu. Okay, men fucking opstilling er også helt fucked. De er alle syge spillere på PSG. Også bare deres reservebænk er også bare vanvittige. Åh, sagde man det, og de Maria på bænken. De sagde mig ligeglade. Fuldstændig, ja. Uha. Jeg fandme glemt at spise mad i dag, men man vil have samme afslug til det FIFA der. Ja, det er det ikke, tænker, ikke? Det lyder så bare gået 7 timer. Hvor fanden er Wijnaldum med angrebet? Det var helt væk. Ud med Ramos. Hvem skal skifte? Altså, de skal skrive, hvem der skal ind, og hvem der skal ud. Nuno Mendes er der ikke. Kimpembe ind. Åh, så ud med Messi og Neymar. Er vi klar? Nuno Mendes er bedre end Bernat. Ja. Eller hvad? Er der en, der hedder Nuno Mendes på det hold her? Nuno Mendes? Jeg kan lige prøve, det tror jeg ikke. Nej, jeg tror det heller ikke. Jo, det er der. Venstre wing bakkeren. Er så meget bedre end ikke end Bernat. Men de har navn fuldstændig retardet, eller hvad? Jeg kan ikke se ham. Nå, han er der bare ikke. Er vi klar? Spil! Let's do it, man. Gameplayet er også lidt anderledes i forhold til Ultimate, men det er kun en lille smule. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis. Meget anderledes. It's Stuart Robson. Jeg kan også sende en kameravinkel, og jeg er bare stiv. Og det er... Ja, det kan også se anderledes ud i forhold til, hvad stadion du kører. Hold da, det er virkelig meget anderledes. Har du... Det er virkelig meget anderledes. Fuck, det føles cancer i forhold til Ultimate, der. Hvad er forskellen? Det er meget langsommere, der. Men det er sgu lige meget. Det kører bare, mand. Nå, det bliver en spændende kamp, kan jeg mærke der. Ja. Vi kan også tage ind i Ultimate efter, hvis der er. Det er godt nok lort at spille det her. Hvad fanden er forskellen? Det er bare langsommere det her. Det er virkelig bare, det føles bare anderledes. Men det er også fordi, der er stats at booste i Ultimate. Altså også de dårlige spillere og sådan noget. Ja. Så det er derfor. Det føles bare meget langsommere. Men det er fordi, du ved, der er de der generelt, der er de der holdomsfokuskort, som gør, du ved, at det er anderledes. At de får bedre stats og sådan noget. Også de dårlige spillere. Også dem, der er 70 rate og så videre. Lige snart kassen. Fuck, det var tæt på, mand. Ej, det er lige værdier nok, her, ikke? Hvad er det? Okay, transcend. Nej! Er det tæt på? Lobbede du den, eller hvad? Måske. Ej, hvad er det for en aflevering, mand? Lobbede? Det er virkelig anderledes. Det er virkelig skralde gameplay, det her. Jeg synes, det er fint. Jamen, du spiller også med et skaldhold, så du kan ikke rigtig mærke forskel. PSG, der... Improvise, adapt, overcome. Altså, PSG er det bedste hold, ikke? Og det føles da mærkeligt. Altså, det er bare lidt sløvere, du ved. Det er ikke så meget. Man venter sig hurtigt til det. Ej, der er for meget fart på dig. Det er virkelig langsomt, det her gameplay. Hold da kæft, mand. Jeg synes, det er fint. Hvorfor fanden bliver han ikke ballwalk game? Det kører fucking langsomt, mand. Hvad snakker du om, mand? Altså, det kører virkelig langsomt. Du får en 2-0, lige med at komme med undskyldning. Nej, det er ikke fordi, jeg vil komme med undskyldning. Det kører bare langsomt i forhold til Ultimate. Det ved folk, der spiller Ultimate også, hvis de har været inde og spille det her. Det er virkelig langsomt. Jeg synes, det er meget det samme. Men du har heller ikke spillet nok endnu til at kunne mærke forskel. Måske har jeg ikke. Altså, så er det måske på grund af høj. Jeg ved det ikke. Jeg tænker, jeg ikke kan være den eneste, der synes det her. Åh,
Nej. Well, they won't come much closer than that. It's a matter of inches from being a really good goal. Oh, Stuart, they might be onto something. Hvad fanden sker der, mand? Crossing possibilities. And pull back. Superb block. Hvad fanden forudgår der? Ej, det er noget pjat, det der. Batteriløb. Og lige en melding om, at batteriniveau, det er lavt. Lige der er målmanden ikke der, det tror jeg, han gør her. Da, okay. Får lidt mavepuste, det er fint. Now PSG moving the ball forward. What can they do from here? Great opportunity. Det fucking dumt, jeg ved det. Jeg fik jo de der gratis packs, fordi jeg fik en Ultimate Team Edition. Ja. Så fik jeg en eller anden inform. Den er så solgt for at bygge et andet hold, men så har jeg fandme fået den samme inform igen. Altså, du købte den samme inform igen? Nej, nej, jeg fik den, fordi jeg fik sådan en Prime Pack fra Twitch. Nå, ja, den har du fået. Ja, ja. Jamen, er det så, den er non-tradable så, ikke? Jamen, det er fint. Jeg skal bare bruge den på holdet. Ja, ja. Hvad var det for en inform? Var det Ginta, eller hvad? Ja, ham der venstre bakken der. Jeg ved ikke lige, hvem det er. Same. Smæk på. Bum, mand. Så ved man selv her, bror, mand. Bruger du ind i minimappet, der er nede i bunden? Ja. Fej, hvorfor er de så langt? Det er så langsomt, det gameplay her. Det er helt vildt. Det er helt vildt langsomt. Jeg kan slet ikke spille med det. Ja, fint nok første halvleg. Det er ikke en endform. Altså, et sort kort er det ikke en endform. Ja, du har nok fået et eller andet vejen til Europa League kort eller sådan noget. Der er både de er forskellige. Der er et helt sort kort, og så er nogle der sådan lidt orange, og nogle der er lidt blå. Og sådan ja, det var også lidt orange i det. Ja, men så er det Europa League kort, du har fået. Hvad fanden er forskellen? Er det bare... Det er, det kan udvikle sig, det kort, det kan blive bedre og sådan noget. Så hvis du beholder det og sådan noget, så kan det blive bedre og få bedre stats, hvis de klarer sig godt i Europa League i virkeligheden. Det er jo det FIFA, det er baseret på. Det er baseret på rigtig fodbold, jo. Altså, hvis de klarer sig godt i den rigtige verden. Det er rigtig fodbold også, når man spiller FIFA, jo. Det hvad? Det er med at følge med i rigtig fodbold, når man spiller FIFA også, jo. Hvorfor? Fordi der er noget med rigtig fodbold at gøre. De der kort, de der dem, der kommer, når der kommer Team of the Week, det er jo fra rigtig fodbold, de tager Team of the Week. Og det samme med Champions League-kortene og Europa League-kortene og sådan noget, SBC'er og det ene og det andet. Det er jo fra virkeligheden, at de tager det. Ja, ja. Og så kan man, hvis man ved nok om fodbold og sådan noget, så kan man predict, hvad der stiger og hvad der ikke stiger og sådan noget også. Der er mange ting ved det. Ej, det er så langsomt det gameplay her, det er helt vildt. Min chat siger, at jeg skal lade dig score, bro. Lave hvad? Min chat siger, at jeg skal lade dig score. Nå. Nej, lad være med det. Okay. Du skal sidde og tænke på, at du sidder og spiller med en, der har 10 timer, 5 timer i FIFA cirka. Ja, jeg ved det godt. Men det var bare sådan, du ved, jeg fik bare at vide, at du gider ikke holde smag på det, fordi jeg vinder på grund af hold, så sådan lidt, jeg kan også vinde uden det hold her. Altså, jeg tænker, det er jo mere fair, end ultimater. Nå, ja, men altså, jeg har vundet uanset hvad, det var det, mere det pointen var. Jeg troede, det var sådan, at du vinder, hvis vi tager det her i stedet. Ej, nu stopper det, mand. Det er så mærkeligt, det her gameplay. Hvad snakker du om? Det er fucking mærkeligt, det her gameplay. Det er lige før, jeg burde bare lave et lortehold i Ultimate og spille med det i stedet for. Mod dit hold. Det er også sjovt. Ultimate, jamen det er, gameplayet er anderledes i Ultimate. Altså sådan har det været i alle FIFA næsten. Hej. Kom nu lidt, Mbaps. Mbaps, han er 5 cent her, mand. Nej. Ja. Ej, jeg troede, du gik ud i mål, mand. Det gør du ikke så tit. Jamen Pro Clubs, det kan jeg godt huske for sådan noget 4-15 eller sådan noget 4-14. Ja, det er hvor man kan sidde og spille sammen og sådan noget. Men det er ikke sådan noget, sådan noget, hvor man styrer hver spiller, gør man ikke? Og så har du en spiller, så har du en spiller, du skal opgradere eller gå og sådan noget, og så spiller du sammen med andre. Hvad sker der, mand? Det synes jeg godt nok, det er et vildt aflevering, den der. Hold om. Snak med. Det er en tackling, der ved noget af det der, mand. Ja, den skal bare væk. Det er bare frontbesøget, det der. Jeg synes godt nok, det er sjovt at spille til dig hele tiden, åbenbart. Nej. Altså, jeg var også virkelig, du ved, i starten, det var også bare sådan, man skal virkelig vende sig. Det er sådan et spil. Det her spil, der er vigtigt tålmodighed meget. Hvor i 17'erne for eksempel, der var det meget, du ved, man skulle spille hurtigt og sådan noget. Her der er det meget tålmodighed. Altså, nu kan jeg så spille hurtigt mod dig, fordi du ved... Altså, han er også meget mod om at læse modstand og sådan noget, hvordan de spiller der spillestil. Jeg er ikke lige på det niveau nu, hvor det giver mening. Nej, men altså, det kommer. Men det er meget, det er et spil, der kræver tålmodighed, det her, i forhold til de andre, vil jeg sige. Men er det ikke stadig her meget pay to win? Nej, ikke lige så meget, som det har været de andre år. 17'erne var meget mere pay to win end 22. Meget mere. Altså, et hold til 2 millioner
kontra 1-10 mil, der er ikke så stor forskel, som det var engang overhovedet. Oh, nej, men altså, hvis jeg sidder med til... Nu får jeg vide folk i Pro League, eller ikke fandme Pro League. Jo, hvis du sidder med til 50k mod en, der har et par 2 mil, så er der kæmpe forskel også. Men bare hvis du har spillet Road to Glory, uden at bruge penge på spil, så kan du godt have et hold til sådan noget... Det ved jeg sgu ikke, sådan noget... 500.000, det kan du i hvert fald. Det kan du snilt, hvis du har spillet nok. Selv med Road to Glory, ikke? Okay. Altså, man kan sige, altså, i det niveau, jeg sidder og spiller på, der synes jeg, sådan, at der ikke er så meget. Så der er ikke nogen voldsom hold, men det er klart, hvis man kommer op i Foot Champions, så folk har fucking dyre hold og sådan noget. Når du spiller Foot Champions, altså, når du sidder i det der Division 10 eller 9, eller hvad du kommer i. Altså, det er bare hygge. Det er sådan, du lige kan lære at spille. Når du rammer Division 6 og sådan noget, så begynder du at få modstand. Så begynder du virkelig at blive super på spillet, tro mig. Det er først deroppe, det begynder at blive sjovt. Lige nu der er det, du er folk i Division 10, det er folk, der er lige så nye, som du er, som regel. Fordi det er ret svært at smurf dernede. Hvorfor? Fordi du skal virkelig være dårlig for at blive i Division 10. Er det bare med at lave en ny account? Nej, hvad sker der, mand? Nej, men så når du har vundet bare 2 kampe eller sådan noget, så ryger du op i Division 9. Er det ikke bare 2 kampe, du skal vinde eller sådan noget? Nej. Det er jo helt skuft. 3 kampe, så. Der er fandme ikke mange kampe, man skal vinde i hvert fald. Du skal også tænke på, at du kommer hurtigt op, jo flere du vinder i træk og sådan noget, så skal du tabe med vilje. Og det er bare heller ikke sjovt at spille med folk, der er så dårlige, du ved. Og du kommer hurtigt op. Så jeg vandt 5-0 over en, og så disconnect. Det var 20 minutter inde i gamet. Disconnect den efter, jeg var 5-0. Men jeg synes også, altså, det er også det sådan, altså bare sådan rent, uanset hvad for et spil det er, at 10 minutter per game, hurtigt ind, hurtigt ud, få en sejr, der faktisk betyder noget. Det er lige mig. Altså, hvad mener du? En sejr, der betyder noget? Ja, for eksempel, altså, hvis du sidder og spiller Call of Duty, hvis du får et win day, det er det mest ligegyldige i verden, for der sidder du bare og grinder XP og challenges og kammer og sådan noget der. Der betyder et win i demolition, eller domination i ikke en skide. Altså, hvordan betyder det? Hvad fanden laver Kim Pembe, mand? Let's go! Hvad så, mand? Hogge! Altså, hvad mener du med, at de betyder meget, de der kampe? Jamen altså, i det her, der er det jo rank-up eller andet. Der er jo det der rank-system, ligesom der også er i CS og så videre. Sådan der. Altså, jamen, du får også låst, hvis du vil. Altså, selvom du taber, så kan du ikke gå ned og sådan noget. Jamen, det er også ligger nok. Jamen, det er det, fordi altså, det er mere rewarding at vinde. Altså, der er noget at spille for, når du vinder og taber, kan man sige. Du får også rewards og sådan noget for, hvor høj division du er i, og hvor du ender og sådan noget. Ja, det er altså, i COD, der handler det bare om at komme op i level per sæson. Og sådan der. Så det er sådan lidt halvwack. Nå, hvad er det bedre, hva'? GG, mand! GG! GG! Det er godt nok mærkeligt at spille det her, Jax. Altså, det er anderledes. Hvad synes du? Jeg spiller 7 timer. Ja, altså, vi spiller fint nok. Altså, jeg kan også synes, at vi spiller i København til det Astralis Nexus der er også fint nok. Men altså, du skal sabe med øve meget. Er du for spillet en til, eller hvad? Nej. Okay. Men du skal sabe med øve. Altså, jeg har over 100 timer at spille allerede, ikke? Så det kræver fucking meget tid. Det var vel også i forrige. Jeg har ikke spillet FIFA. Jeg spillede FIFA 21, men det var sådan 3 kampe mod Skins og Farvestix. Så sådan det. Ja, jamen, jeg har også, du ved, sådan noget. Jeg sidder også og ser sådan nogle analytics og sådan noget. Hvordan man taktikker og sådan noget. Jeg sidder virkelig og nørder den også, når jeg ikke sidder og spiller selv. Så sidder jeg og ser videoer, hvilke taktikker man skal bruge, instrukser, du ved. Sidder og analyserer, hvordan andre spiller. Sidder og analyserer mit eget gameplay og sådan noget. Ja. Altså, jeg går virkelig meget op i det også. Altså, det er også all in. Nå, men GG, bro. Du må sige, hvis du vil spille Ultimate, jeg ved ikke, tror du, det er noget, du vil spille fast der, eller hvad? Det skal jeg lige finde ud af, men jeg føler, det fitter godt ind i forhold til at spille noget Variety, i stedet for bare at sidde og køre. Det er fordi, der sker ikke rigtig noget i Warzone før om en måned eller to, og sådan noget der. CS, det er også bare sådan lidt. Så det er godt nok lige at spille, man kan hoppe over til, når man lige er træt af de andre. True. Altså, du bliver i hvert fald sur på FIFA, kan jeg fortælle dig. Det føler jeg ikke, altså. Det eneste, der var, det var ham der. Jeg bliver sur, men det er ikke, fordi jeg har lyst til at smage controlleren ind i væggen. Men det er også, fordi det er også fordi jeg går nok op i det endnu, tror jeg. Nej, så går du slet ikke nok op i det. Nej, det er det. Altså, jeg kan sammen blive hisse på det her spil her. Jeg kan blive så fucking hisse, mand. Nå, men 100, bro. Jamen, tak for spillet. Jeg vil løbe videre. Please nice me. Please nice me. Hey. Hey. Altså, chat, jeg vil da sige, altså, nu ved jeg ikke, så vidt jeg kan forstå på mark og så videre. Det, som jeg ved, jeg kan forstå på FIFA, det er, dengang jeg spillede det sidst, der handlede rigtig meget om at bare bruge controlsene. Og så bare være god til det, agtigt. Men nu er der noget med noget taktik, og der er noget med noget holdopsætning i forhold til offensiv, hvordan spillerne de sådan rent skal spille og sådan noget der, nogle settings og sådan noget der, man kan sidde og lege med og sådan noget der. Så der ligger lidt mere i det, end bare løbe rundt med controlleren.